Det her, det er en boble, og Kevin kan spille fodbold med den. Ej, så sprang den. Kom igen, Kevin. Der er også en stor en der. Og han spiller fodbold med den. Han spiller fodbold med den, mand. Kevin, kan du ikke slå din rekord? Grillet. Hvad? Ej, så sprang den. Oh my god. Det er den nye rekord på 5. Ja. Ja, vi stopper.